Goddag og velkommen til andet afsnit af Chefkokkens Mesterkokkeprogram, hvor vi endnu en gang skal lave omelet. Goddag, Marlene. Så skal vi i gang med noget omelet, og ingen omelet uden bulldrengen. Så lad os lige kunne få noget power på her, det vil være dejligt. For det var jo det, vi lærte sidst, at musikken afsætter smag i maden. Musikken danner grundlag for maden, der er ikke noget at diskutere der. Det er bare sådan. Først det er fordi, at forvirringen trænger ud i maden. Forvirringen trænger ud i maden, det er udmærket. Vi skal bruge nogle æg først og fremmest. Hedegårdæg. Ægte detaljer. Ingen tvivl. Man ved, hvad det er, man ved, hvad man får. Og man ved, hvad det bliver til. Chefkokkens mesterkomelet. Sådan der. 2D kast. Er du sikker på, at du ikke drypper lidt på vej over til skraldespanden der? Det kan jeg ikke godt lide. Det er simpelthen en del af madlavning. Men det går rundt. Vi skal have en lille spread mælk. Sådan, harmonien, som vi kender den, ude fra haverne af. Ved simpelthen at bruge den der harmonimælk her, så får vi automatisk et stykke harmoni. Så du siger, at mælken den kommer fra haven af? Det gør det. Vil det sige, at du dyrker mælk i din have? Sådan kan man godt udtrykke det, men det er nok ikke helt den måde, jeg vil udtrykke det på. Egentlig så er det simpelthen mest noget at gøre, at de fleste tror, at mælken kommer på køen. Så er det simpelthen ikke. Det er muligt at lave jorddyrket mælk. Godt ned med lidt peber og salten. Høj kvalitet. Og så vil jeg gerne vide, hvorfor er det, at du drysser peberen på, men bare smider salten på? Det er som om, du gør forskel på salt og peber. Det gør jeg også. Man kan jo ikke komme væk fra, at det er sort peber og hvid salt. Og det er jo sådan, det er i bund og grund, ikke? Så nu er jeg altså inde på sådan noget med race og farver. Så kan jeg jo ikke vælge at udtrykke dem. Men lad det nu ligge. Godt piske rundt her. Vi fornemmer ligesom den stærke peberlugt. Den danner grundlag for en god omelet. Ingen peber, ingen god omelet. Det er en professionel kurve, man ligesom kan tegne med de to ting her. Vi skal have noget smørelse på. Sådan der. Meget smuk lavet, må man sige. Mønstret er altså ikke helt ligesom det var i går, bemærker jeg så. Det er fordi i dag, der vil vi gerne have en lidt anderledes omelet. Så simpelthen ved at fjerne det vendte mønster, så får omeletten også en anden opvækst i panden her. Og det er nogle udmærkede detaljer, må man sige. Okay. Den bliver sådan lidt mere trænet på så det er igen et element af forvirring, der trænger ud i omelettens? Ja, det er udmærket. Så med at være klar her. Vi skal have pisket lidt her. Udmærket. Den blev smukt, som vi føles her. Dejligt gul, som omeletten nu skal være det. Vi fornemmer allerede her, at omeletten ligesom er mere fordelt sig på panden. Og det er en del af mit grundlag her, ved at jeg ligesom klumpet smørelsen, så får man også en klumpet omelet. Og det giver en lidt anderledes smag i oplevelsen selvfølgelig. Nu har vi lige godt lidt her lige sådan der. Dejlig musik, må man sige. Vi skal have noget salat. Rucola-salat. Som vi kender den fra mors have. Masser af vand. Og lige sådan to til sidst der, så er der markeret, hvem det er her i køkkenet, der bestemmer. Salaten har ikke noget at skulle sige. Men det kan den altså godt tro nogle gange, kan jeg forstå på dig. Det synes jeg ikke helt galt. Altså, salatene, de er mange, hvilket vi tydeligt kan se. Og de går også ind nogle gange og tror, at fordi de er mange, de har en form for magt. Den er faktisk lige ved at tro det lige nu. Jeg tror lige, at vi skal give den lidt mere vand. Her, der giver den lige nogle klø, ikke? Sådan. Så er der ved, så har vi ligesom, der gik godt nok lidt salat tabt her, men det er nogle offer, som man må tage for at få en god omelet her, og det er nogle offer, som jeg er villig til at bringe på bordet. Vi bruger det i dag. Vi har to muligheder. Der fik vi lige set. Vi har rullepølse, vi har skinke, og vi har også pølse. Okay, det vil sige, at vi har igen kun et udvalg på 3 forskellige ting. Ja, men det er kvalitetsvarer. Det er vigtigt at nævne her. Okay. Kvalitet til det. Okay. Hvordan var skinkens kvalitet i går? Okay. Den var ikke så god, men den her skinke her, den er topkvalitet. Okay, så den tager vi i dag. Det kan tydeligt mærkes og smages. Vi tager simpelthen noget. Dejligt mange skiver. Der er ikke noget, der hedder for mange. Hvis man mener, det selvfølgelig over 4. Det kan det godt være lige overkanten, det er klart. Skal du ikke snifte til skinken igen, som du gjorde i går? Nej, men jeg er ikke i tvivl om, at det er en kvalitetsskinke. Det er sådan noget, man kan mærke mellem hænder. Så det synes jeg, det er ikke nødvendigt i den her situation her. Vi kan nemlig være god med varme på. Og så lidt bare op med det. He's British, but he doesn't sound like it.
Er det du kalder creme de la creme, det der? Det her er creme de la creme, top eller top, og det er tydeligt at se om lidt. Omeletten, den agerer ligesom lidt andet, og den trækker skinken ned i sig, fordi det er kvalitet det her. Og madvarer, de lyver altså, det er helt tydeligt. Noget godt med salat på. Sådan der. I det sidste. Det er smukt det her, kan jeg fornemme på det ene. Majs, også et udmærket alternativ til omelet. Bare vigtigt, at man ikke bruger for mange. Majs, det bliver man sådan set. De fleste tror, det er op til tilfældigheder, sådan rent praktisk, at man har det i en dåse. Det er også på grund af, igen, de mange. Og man er bange for, at majsen får den tro, at de tror, de er stærkere, de tror, de er mange, og det er den, der styrer køkkenet. Så de er altså også meget rebelske, ligesom salaten? Ja, de kan faktisk godt være lidt værre til syre. Tomaten, den klassiske, man kunne også godt vælge til 2. Og som vi kan se her, udmærket, ikke? Kvalitetstomater kan man altid jonglere med. Vi vælger kun at tage en i dag. Sådan det er det. Dejligt godt skyllet for at få alle de her baktuser væk. Tomaten, den er ikke til lugt som frugt. Der er kun en af dem. De står sådan rimelig alene. Og der er ikke så meget der. Dejligt syge skiver her. Vi fjerner lige affaldet af tomaten. Man kan godt tale om, at der faktisk er tale om affald. Det er noget, som alle folk bare vil af med. En form for skadedyr i tomaten, hvis man kan udtrykke det sådan. Vil du mene, at den der kniv er optimal til at skære små tomater i stykker? Det vil jeg mene. Jo større kniv, jo lettere er jobbet altid. Ligesom i krig. Ja, der er sådan en, der er ikke noget at diskutere der. På med tomaterne her. Kan godt være, at vi skal have lidt mere i dag. En halv mere kan jeg ligesom fornemme på situationen, at der er behov for tomat i dag. Og der er det altså vigtigt ikke at undersøge. Sådan der. Og på med det sidste. Sådan. Så er det selvfølgelig vigtigt til sidst, at vi også sætter den gamle ole frem, om jeg så må sige. Som så i dagens tilfælde er en parmesan. Ja, den er på 94, så jeg kan tydeligt smage, det er en af de bedre. Du snittede også til osten i går, lader jeg mærke til, og du bruger faktisk præcis samme side igen. Det er med fuldt overlæg simpelthen, for at få den optimale ostesmag. Hvorfor sniffede du til den? Har det noget at gøre med smagen? Det har en stor indflydelse af. Jeg bliver for det første nødt til at kvalitetssikre. Det kan jeg jo bare se ved at bare kigge på osten, men man får ligesom lidt af luften ud af osten, i det man lige tager et kort duft til den simpelthen. Så den får en anden gunst omkring sig. Så det der. Skal vi lige lave trækken? Den blev smuk i dag. Så den er jo altid godt, når jeg laver den. Den skal lige have de her sædvanlige 2 minutter, og imens så kan vi lige give den et peber, for lige at holde den nede på panden. Så er det ikke et tvivl om, at det er det. Og for lige at måske veje op på den raceforskel, som kom til udtryk før. Som salten ligesom kommer ind, og der er grundlag for. Det er uheldigt, at peberen føler sig nogle gange overset. Og derfor så kan man selvfølgelig også godt tyde den et glas iskaffe, og hvis ikke du tager imod det, så kan man altid selv drikke det. Sker det nogle gange, at peberen tager imod sådan et glas iskaffe? Jeg har ikke engang været ude for det, men normalt så fungerer lidt sådan her. Nej, der bliver ikke rigtig taget imod noget. Nu er lige iskaffe, som jeg også selv lavede her i går. Jeg har snydt lidt hjemmefra, så jeg lavede den simpelthen i går. Ganske vist, fordi jeg ikke vil bruge tiden på det her. Det er lidt for kostbart, men jeg vil fokusere 100% omkring min omelet. Det er som om, at man lærer i selskab med dig, her mesterkok, at mad faktisk er mere levende, end man skulle tro. Jamen, det er heller ikke helt galt, og jeg er faktisk glad for, at I har fået den opfattelse her. Jeg kan lige kort forklare, hvordan det er, at man skal lave sådan en iskaffe her. Ganske vist noget mælk, harmoni igen, som vi kalder det, for at få afstresset iskaffe, for at få ro i den. Det er i bund og grund grunden til, at folk siger, at man drikker den, for at få ro i sjælen. Jeg vil lige se, at den er sådan set udmærket, den her. Tydeligt se, hvordan den holder sammen. Det var sådan, at nu blev det lidt anderledes i går. Og det var simpelthen, hvis vi bemærkede starten i showet. Jeg ved ikke, om vi kan lave et flashback måske. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre, okay. Men jeg klumpede ligesom smøren sammen. Og det er grunden til, at her, der bliver holdt mere sammen på tingene. Modsat til i går, der ville jeg gerne have det spredt til dig. Fik vi ligesom spredt tingene sådan lidt rundt omkring. Men simpelthen serverer med et glas iskaffe til. Og det er som sagt bare en liter mælk, et par teskefulde sukker, en anelse fløde og masser af kaffe. Eventuelt instant. Udmærket. Så har vi den næste. Mangler lige toppen her. Kvalitetsknivene. Skal du ikke jonglere lidt med dem også?
Sådan, og det var spiseklokken dernede der. Så var der serveret. Endnu et stykke mestermåltid og omelet af mesterkokken Søren. 3 top eller top. Der er serveret à la carte.